Godt, Hans. Men så går vi uden ham. Vi går uden om ham. Han lige givet os 500 kroner for at få lov til at vælge et nummer. Hold kæft, hvor er du stiv eller sådan noget? Prøv at komme herop for helvede, altså. Hvad fanden sker der for dig? Du skal ikke betale os 500 kroner for at få lov at synge, og så gå igen med. Det er da helt åndssvagt. Sæt lige det der mikrofonstativ frem til manden der. Og lad ham lige komme ud. Det er jo, vi skal ikke have ham herop. Han lugter med det tøj, der er en lort, mand. Det er sådan et lortetøj, mand. Flemming, min gamle ven, giv ham lige en hånd. Giv ham lige en hånd. Ikke smagt til, så gør det. Jeg er ikke meget ved. Do-do-do-do-do. Så længe jeg lever, så længe vil det være det så. Vælg lige Flemming. Hvis du vælger lidt, fordi de drengene siger, de godt kan den, og så kan de den ikke helt alligevel. Det er drengene. Så længe jeg lever, så længe vil det være det så. Sidst er det den store kærlighed. Okay, min blomst, behold ham blot i fred. Kom så, så væk, væk! Så længe jeg lever, så længe mit hjerte slår, så længe vil jeg elske dig. Men du er en rullesten, de vise mænd. Jeg håber, de forstår. Hvorfor tupper? Hvorfor tupper? Hvad de taler om? Jeg tror, det nippe simpelthen forbi. Jeg har aldrig prøvet dette helt forbi. Kom så! Hey! Så længe jeg lever. Hey! Så længe min hjerte slår. Venstre.